God aften. God fredag aften. Det er simpelthen fredag, det er weekends. Jeg er nu ikke meget weekendstemning, men jeg tror, der er mange, der skal i byen nu. Og lønningsdag i går, torsdag, og nu er det fredag 1. oktober. Det er ikke sådan en mellemting mellem sommer og efterår. Der er det efterår, det er ikke sådan for koldt, heller ikke for varmt. Det er en god dag at gå i byen i. Yes, jeg ligger ved at falde i søvn her. Fordi jeg kun sovet 10 minutter i nat. Så klokken er 6. Jeg vil uploade en 12 timers video. Jeg har masser af de der mølleboller, 10 styks. Jeg har ikke spist nogen af dem nu. Se, at min mor har købt sådan en rejeost her. Så det kan vi da lige lave sådan en her. Lad os tage en glas kernemælk også til. Og der er jo så set, der er nogle 5 små frikadeller og et halvt glas brun sovs. Jeg skal bare lige koge nogle ris. Jeg overgår det ikke lige nu. Jeg har ikke sovet nat og heller ikke. Forrige nat sov jeg heller ikke. Jeg har blevet optaget det der Train-spil, det der togspil. Det var da åndssvagt. Jeg tror, jeg skulle komme glemt, jeg har haft det. Det har jeg jo haft nærmest 10 år, det der. De opdaterer den hver år gratis til en ny version, men man skal købe de der scenery. Dem er der til gengæld mange hundrede af. Der er 600 scenery til de der, man kan købe. Så det er fra 10 euro til 35 euro. Fra 100 kroner til 300 kroner, så der er så mange penge. Kan man bruge 10.000 kroner. På det skal vi ikke, men jeg kører nok et scenery næste uge, bare for sjov skyld. Fordi det der map, jeg kører på nu, det er 10 år gammel eller sådan noget. Men altså, der er masser af mods, masser af maps, man kan downloade gratis. Så vil jeg lige prøve at kigge på det. Der findes en stor et over København, det er Danmark. En kæmpe scenery, gratis scenery over hele Danmark med København og ja, hele jernbanenettet i Danmark. Jylland og Fyn og sådan noget. Kunne lige se, om jeg kunne finde det. Det havde jeg mange år siden, 10 år siden eller sådan noget. Se om jeg kan finde det, hvordan jeg finder det. Det må lige rode rundt med det, det gider jeg ikke i dag. Men min regning er blevet betalt her i morges. Og 7.500 til min lån, så det er jo mega mange penge, ja. Netflix er lukket. Og min Netflix er sat til min kaskredit. Der er ikke nogen penge der før på mandag. Fordi jeg har først betalt afdraget i dag. Så bliver det nok først bogført mandag morgen. Så jeg genåbner min Netflix på mandag. Så kan jeg fortsætte med at se den der serie Zoom. Og lige nu jeg vil lige prøve at forsøge at holde mig vågen.